Er det ikke fint nu? Det er så fucking meget marcipan. Ja, det var vulgært, Mikkel. Det var vulgært. Ja, det var det virkelig. Jamen, det er fucking lækkert. Ren marcipan. Ja. Altså hvis man lige får dyppet det i chokolade, eller der lige er sådan en eller anden karamelliseret noget indeni, eller noget. Det må du smaske om. Det er sådan en tynd lag marcipan. Altså det der... Hej, velkommen til. Velkommen til. 3. december. Søndag. Julebanko i dag. Ja, klokken 14.00. Ja, tak. Kom tidligt, fordi der er pack hvert år. Hver eneste. Og vi har fundet nogle fede præmier i år. Igen i år. Igen i år. Hvor skal vi hen, Mikkel? Vi skal til Island. Skal vi til Island? Ja. Borg Bryggerierne. Fedt. En kære ven af huset. Ja. Vi skal have Hurtasleik her. Kan du huske det? Godt udtalt, Mikkel. Nej, det er et år siden, jeg har fået den sidste. Barrel Age Imperial Porter, der er lavet på whiskyfad. Rye whisky, for at det ikke er helt galt. Og derudover så er beskrivelsen af den faktisk, at det føles lidt som en ketchup, der rammer dig i hovedet og efterlader dig med en sød smag af chokolade. Det lyder fandeme spændende. Eller en fredag aften nede i gyden. Nummer pige. Tak, nummer pige. Hurtasleik her. Og allerede inden vi har smagt, så vil vi godt placere den på en anden plads, fordi den er i hvert fald bedre end White Christmas. Det tør du godt. Ja. Nå. Skal vi ikke bare skåle? Jo. Så vil vi altid revurdere, om det er rigtigt. Okay. Det er right up my street. 11,5% alkohol. Nå, kun. Ja, det kan et eller andet. Ja, der er smæk forskelligt, må man sige. Og jeg tror faktisk ikke, de løg, da de sagde, det var altså den der søde smag af chokolade til sidst. Det kan man sgu godt smage. Det er fandme lækkert. Rye whisky, siger du? Det ved jeg ikke. Det går en lidt som en anden whisky, vil jeg sige. Hvad tænker du? Er det ikke rigtigt, at det er en anden plads? Eller... Jo, altså jeg er helt enig. Den her, den er vag i smag. Bare for at rine lidt. I forhold til de to andre spillere. Jeg synes helt sikkert, at vi har stadigvæk den rette opstilling her. I agree. Ja. Men så tror jeg faktisk egentlig, at vi er rundt det meste af i dag. Nu skal vi lige have gjort klar til det banko. Ja. Ja. Ja, det bliver vi nødt til. Så Helge Gammelfar, han er klar til at råbe nummer op, og så om jeg kan finde ud af at holde styr på, hvad for nogle gevinster, der skal hen hvor. Ja, jeg har fri. Igen. Ja, det kan godt være, at jeg kommer ned og siger hej til jer. Men i hvert fald, Skål på det. skål. Hurtasleik her. Hurtasleik her. Ja, det er